Hvad er lykkeforskning? Hvordan måler man lykken? Hvad betyder det, når folk siger, de er lykkelige? Og hvordan kan det være, at danskerne gang på gang bliver udråbt til verdens lykkeligste folk? Velkommen til Danskerne Akademi. Det handler i dag om lykkeforskning. Lykken er ikke noget, noget nyt område. Det er ikke noget nyt spørgsmål. Det er et spørgsmål om det gode liv. Og man kan gå tilbage til oldtiden. Der diskuterede man, hvad bør være lykken? Hvad bør være det gode liv? Dengang stod diskussionen primært mellem storikere, folk der mente, at lykken var at opføre sig rigtigt, gøre sin pligt, opfylde sin plads i samfundet. Og epikurerende, folk som Julius Caesar, der mente, at lykken var, at man forfulgte sin egen mål, sin egen drømme, så længe det ikke satte grænser for andre mennesker. Langt de fleste danskere i dag er epikurerere, men vi kan alle sammen genkende bidder af begge ting. Men dengang handlede diskussionen om, hvad bør lykken være? Og det er en diskussion, der er dukket op gang på gang igen i historien, når velstanden var fremme, når problemerne var tilstrækkeligt langt bagud. I den industrielle revolution i Storbritannien, i 20'ernes Europa og igen nu, lige før finanskrisen, hvor alt bullerede frem. Det vi spørger om i dag, det er ikke, hvad bør lykken være? Det overlader vi trygt til filosoferne, vi spørger, hvad er lykken for de fleste mennesker? Og der er to måder at tænke de her ting på. Den første det er, hvad tror du lykken er? Det er også en anden måde at spørge til lykke på. Problemet er bare, hvis man spørger, hvad tror du lykken er, så er der to ting, der påvirker, hvad folk svarer. Den første det er, der er sociale normer. Der er simpelthen ting, man ikke kan sige, og der er ting, som vi ved man bør sige. Jeg elsker mine børn, derfor bør de også give mig lykke. Og man kan selvfølgelig ikke sige at lykken er at banke en Brøndby-fan. Selvom det måske for nogle AGF'er er lykken. Den anden ting det er at når folk svarer på, hvad tror du lykken er? Hvad er lykken for dig? Så tænker de på de her helt særlige øjeblikke. Juleaften, hvor de fik den rigtige gave den dag, der deres første barn blev født. Den slags øjeblik. Det er øjeblik, hvor hjernen bruser over af eufori eller positiv effekt. Det er de to ting, vi gerne, de to ord, vi gerne vil kalde den her type lykke. Men det er en kortvarig lykke. Det er brus. Der, hvor den nye lykkeforskning, den moderne lykkeforskning er anderledes, det er, at vi ser på den anden ting. Og man kan bedst bruge lige præcis den her type spørgsmål. Hvor lykkelig er du? I stedet for at spørge til, hvad er lykken, så spørger vi bagom. Når vi har svarene fra nok mennesker, som siger, jeg er så lykkelig, eller jeg er så ulykkelig, så tillader det os at gå tilbage og se, hvem er det, der er de lykkelige? Hvad er det, der er fælles for dem, der er lykkelige? Hvad er det for nogle faktorer i deres liv, eller i det land, de bor, der er fælles, der gør dem lykkelige? Vi spørger nemlig ikke til noget værdiladet. En af de ting, som vi har lært de sidste 15 års lykkeforskning, er helt generelt. Når vi har sådan nogle værdiladede områder, så værdiladede spørgsmål som lykken, så er det bedst at lade være med at spørge direkte. Vi skal spørge ind bagved, og ellers så lyver folk for os, eller siger det, de synes, lykken burde være. Og hvad er det så, vi taler om, den hollandske lykkeforsker, Ryd van Hoven, har gjort det, at han har splittet op mellem korttids- og langtidsfølelser, negative og positive følelser. Og vi vil gerne kalde de her korttidsfølelser for effekt eller eufori. Eufori det er de rigtige positive følelser, der varer meget kort. Elendigheden er negative følelser, der varer ved et helt år eller nogle gange et helt liv. Og der hvor vi lægger vores indsats, er herover de positive følelser, der var ved. Det er det, vi kalder lykken. Det helt særlige er også, at de her to typer følelser sidder to forskellige steder i hjernen. Det er helt, helt biologisk og psykologisk to forskellige typer følelser. Problemet er bare, at på dansk, der bruger vi det samme ord om de, samme, de her to typer. Men husk på, de næste minutter handler det om de følelser, der var ved. Det er evalueringen af vores liv som en helhed, og ikke kun juleaften. Og vi gør det, at vi bruger den her type spørgsmål: hvor tilfreds er du med dit liv som helhed? Eller hvor lykkelig er du alt i alt? Det er lidt forskellige spørgsmål, men vores erfaring er, at det er den samme underliggende følelse, som vi fanger med den her slags spørgsmål. Dem, der er tilfredse, er også lykkelige og omvendt. Men vi foretrækker faktisk at bruge tilfredshedsspørgsmål af en meget simpel grund. Prøv at oversætte lykkelig til engelsk. Det bliver happy. Når du oversætter tilbage fra happy til dansk, så kan vi oversætte det til lykkelig. Men det kan også bare betyde glad. Det særlige er, at det er lettere at være happy, end det er at være lykkelig. Det skandinaviske begreb lykke er noget, der i virkeligheden er sværere at opnå, end at være glücklich, happy, øre eller hvad det hedder på de fleste andre sprog. Tilfreds er det samme på alle sprog, og det gør, at når vi bruger tilfredshedsspørgsmålet, så kan vi rent faktisk sammenligne på tværs af mange lande, på tværs af mange kulturer, fordi det er præcis det samme spørgsmål, vi stiller. Og vi stiller det typisk på så sådan en skala fra 1 til 10? Er det et godt spørgsmål? Det er vores erfaring, at det er. Det passer nemlig med hjernescanninger. Jo mere positivt folk svarer på det her type spørgsmål, jo mere aktivitet er der i de dele af hjernen, hvor den slags følelser sidder. Det passer også med, hvad venner siger. Jeg kan spørge dig, hvor lykkelig er du? Og vores risiko er, at du svarer, at jeg er lykkelig, men kun for at gøre mig lykkelig. Men hvis jeg spørger dine venner, hvor lykkelig er du, så får jeg faktisk det samme svar. Det betyder ikke rigtig noget, om jeg spørger dig eller om jeg spørger dine omgivelser. Og særligt så passer det med, hvor meget folk smiler. Der er enkelte studier, hvor man har lurt på folk. Helt bogstaveligt talt luret på folk i amerikanske indkøbscentre. Hvor meget går de og smiler, når de tror, man ikke kigger? Og så spørger man bagefter, hvor lykkelig er du? Dem, der smiler mere, er også lykkeligere i vores undersøgelser. Så vi ved, at den her slags meget, meget simple spørgsmål, de fanger det, vi gerne vil undersøge. Og de fanger det meget bedre end mere direkte og mere specifikke spørgsmål. Og hvad er det så, vi gør? Vi undersøger det her på to niveauer. Vi kan gøre det på individniveau. Og der er spørgsmålet, hvorfor er nogle danskere lykkeligere end andre danskere? Hvad er det i vores personlige liv, som gør, at nogen er lykkeligere end andre? Men vi kan også hæve det op på landeniveau og spørge, hvorfor er nogen samfund eller hvorfor er nogen befolkninger lykkeligere end andre? Der er nemlig meget store forskel på, hvad er det typiske eller det gennemsnitlige lykkeniveau i et bestemt land. Og de er selvfølgelig ikke helt separate, de her to. For eksempel, hvis der er en højere skilsmisseprocent i et land, så er der flere der er ulykkelige. Det er dem, der er skilt. Men hele landet er i gennemsnit også ulykkeligere. Andre ting kan vi se, det virker kun på individniveau. Fordi at de ting, der er på samfundsniveau, er fælles for alle danskere, eller alle tyskere, eller alle genesere. Så det er to rimelig separate spørgsmål. Men vi bliver nødt til at spørge på begge niveauer for at vide noget om, hvad er det, der er særligt for nogle befolkninger. Og hvor er lykken så? De lykkeligste er her på en 10-skala. Der er det her procentsatsen af danskere, der svarer 8, 9 eller 10. Omkring 77 procent af danskerne erklærer, at de faktisk er rigtig godt tilfredse med deres liv. Det er verdensrekorden. På 10-skalaen er gennemsnittet lige godt 8,3. Schweiz, Finland og Malta ligger her også som nogle af de lykkeligste det velfungerende, rige, demokratiske, europæiske samfund. Så det er, det er, ikke underligt. Det underlige er sådan et land som Kolumbia. Det er noget, det vi kommer tilbage til, jeg kan allerede nu afsløre. Der er noget helt særligt ved Latinamerika. Til gengæld de værste herover, Indien og Pakistan, og man skal huske, Indien her er 10 år gammelt tal. Indiens økonomi udvikler sig voldsomt hurtigt. Og det gør deres lykkeniveau faktisk også. Så per 2011 er lykkeniveauet noget højere end det her tal. For bare fem år siden, før vi lavede den undersøgelse, var det noget lavere. Og så ligger der Zimbabwe for eksempel. Et afrikansk land, der er ludfattigt og regeret af en sindssyg diktator. Og så de her typer lande. Tidligere kommunistiske lande, der ikke er kommet igennem transitionen som har fået det værste af instabiliteten og af kommunismen. Der er nogle meget, meget klare mønstre her. Lykken på landniveau kan vi så undersøge. Vi sætter det i virkeligheden på formel. Vi siger, at lykken er noget fælles plus, hvad kommer fra demokrati, hvad kommer fra rigdom, hvad kommer fra klima osv. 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 Når vi gør det på den måde, så kan vi bruge de samme metoder, som vi plejer at bruge til at undersøge, hvorfor tjener nogle mennesker flere penge end andre? Hvorfor handler nogle lande mere med hinanden? Det er helt standard spørgsmål i samfundsvidenskaberne. Og vi kan gøre præcis det samme med lykkeforskning, bruge præcis de samme metoder og løse præcis de samme problemer. Når vi gør det på den måde, så skiller der sig nogle faktorer ud her, som vi nogle gange kalder hårde faktorer, og bløde faktorer. Nogle af de vigtigste, der skiller lande, det er rigdom. Rige lande har mere lykkelige befolkninger. Som vi for eksempel kan se på Indien, jo rigere landet bliver, jo flere erklærer, at de faktisk er tilfredse med deres liv. Det skal ikke ved Indien er, at Indiens provinser udvikler sig meget forskelligt, og derfor er indernes lykkeniveauer også ved at udvikle sig til forskellige niveauer. Institutioner er vigtigt. Når vi taler om institutioner, så taler vi om retsvæsenet, politiet og alle de politiske institutioner. Simpelthen er landet demokratisk, og hvordan fungerer demokratiet? Noget af det, der er fælles, er, at jo bedre et lands institutioner, det juridiske og økonomiske institutioner fungerer, jo lykkeligere er befolkningen. Når vores liv vores levnede og vores ejendom bliver tilstrækkeligt godt beskyttet, når vi kan være sikre på, at det er beskyttet i morgen også, når vi kan sikre på, at der ikke er politikere, der pludselig begynder at blande sig i det her for at blive valgt, så er vi lykkeligere, fordi vores objektive liv, vores fundament for vores liv, er beskyttet. Det tager vi som en selvfølge i Danmark, men man behøver ikke bevæge sig ret langt øst eller ret langt syd på, for at det ikke længere er en selvfølge. Det er en af de ting, der skiller landene ad. Og den sidste er handel. Handel er vigtigt. Handel gør os rigere selvfølgelig, men handelen gør også en hel masse andre ting, der rykker os lidt længere op på sådan en lykkeskala. Vi har flere forskellige muligheder, når vi handler med resten af verden. Og ikke mindst får vi flere forskellige input. Husk, at noget af det, vi elsker i Danmark, noget af det, vi betragter som mest dansk, juletræet, det er faktisk en tysk import. Rigtigt mange af de ting, som handel gør, er det, at vi importerer idéer og måder at gøre ting på og gør dem til vores egen. Og det gør hele vores liv lidt bedre. De bløde faktorer er sådan noget som tillid. De fleste mennesker har tillid til deres familie og deres venner. Men der er enorme forskel på tværs af verden i, hvor meget tillid har man til manden på gaden, til danskeren, man ikke har mødt endnu. Danmark har verdenskort i den slags tillid, og den deler vi med Norge og Sverige. 70 procent af danskerne siger, at ja, vi kan stole på andre mennesker. Og de 70 procent er væsentligt lykkeligere end de andre 30 procent af danskerne. Tager man til Brasilien, eller til Trinidad, eller til Rwanda, er der omkring 4 procent, der siger, at man kan stole på andre mennesker de samfund er markant mindre lykkelige. Uanset at vores retsvæsen beskytter os objektivt, så beskytter tilliden os i vores hverdag, ude på gaden, nede i supermarkedet, i alle de små situationer i livet. En anden ting er indflydelse på ens eget liv. Er der noget, du er utilfreds med, kan du så selv lave det om. Der er også meget store forskelle 94 af danskerne, 93 procent nordmændene siger, ja, jeg kan selv lave ting om i mit liv. Vi behøver ikke tage længere til, end til Sverige, for det er kun er 70 der mener, at man kan lave ting om. Og hvis man tager til det tidligere kommunistiske Østeuropa, så er det langt under halvdelen. En af tragedierne i lykkeforskningen ved kommunismen er, at den ødelagde ideen om, at man kan lave ting om selv i sit eget liv man havde 40 år, hvor staten sagde, at du skal ikke lave ting om selv. Ulykken er, at forældre lærer deres børn det samme igen i dag. Det sidste er religiøsitet, og jeg har sat et spørgsmålstegn ved den. Fordi for 15 år siden, da den her litteratur virkelig tog fart, der var et af de første aspekter, man kiggede på, nemlig religiøsitet. Er religiøse lykkeligere end andre mennesker? Svaret plejede at være ja. Det er ikke underligt. Religiøsitet giver en et løfte om et bedre liv efter døden, og det giver en noget mening i hverdagen, når vi ikke forstår, hvad der foregår. Men de nyeste studier viser, at hvis religiøse skal være lykkeligere end andre mennesker, så skal der være nok af dem. Ellers bliver de isoleret. Og det viser også, at religiøsitet primært hæver lykkeniveauet, når landet er fattigt. Det gør ikke ret meget i de rige lande. Så her er et af eksemplerne på en litteratur, der i løbet af 15 år har udviklet sig så hurtigt, at vi nu er begyndt at stille spørgsmålstegn ved nogle af de allerførste ting. Nogle gange så vælter man ting, idéer som andre havde før. Og mellem os, det bliver man ikke populær af. Men det er der, litteraturen er kommet. Vi er tilbage til grundstenene med mere avancerede metoder, med meget mere viden, og så spørger, tog vi fejl for 10 år siden? Holder det her stadigvæk? Det er sådan, forskning bevæger sig fremad ved både at få nye indsigter, men også at gå tilbage til gamle og undersøge dem igen. Vær sikker på, at vi ikke tog fejl dengang. Og det her religiøsitet, er et af de områder hvor det seneste års forskning har nuanceret vores viden. Sådan her kan man plot tingene meget enkelt. Her har vi hvor mange folk siger ja, man kan stole på andre mennesker. Her har vi det gennemsnitlige lykkeniveau. Og der er en generel almindelig tendens her til at jo højere tilliden er, jo højere er lykken også den der er Danmark. Men når man plotter det på den her måde, så kan man også se nogle af de andre forhold. De grønne trekanter her, der ligger og rager rundt hernede, det er de tidligere kommunistiske lande. De ligger lavere, end de burde. Og de røde firkanter her, som tydeligvis ligger meget højere, end de burde, det er Latinamerika. Igen, der er noget særligt ved Latinamerika. Og Latinamerika er et af de andre eksempler på, hvordan forskning er. Vi ved nemlig og har vidst i nogle år, at der er noget særligt med Latinamerika. Vi ved bare ikke hvad. Når vi går ned på individniveau, spørgsmål: Er nogle danskere lykkeligere end andre? Hvorfor er det det? Så er der en ukur. Ja. Det er først i 40'erne, man er mindst lykkelig. Det er de ældste og de yngste, der er lykkeligst. Rigdom betyder noget. Det at have et arbejde er noget af det allervigtigste, og det at finde den rigtige partner er, ikke underligt nok, rigtig, rigtig vigtigt. Men børn trækker fra. Et af de mest upopulære resultater er, at hvis man har hjemmeboende børn, så er ens lykke ikke gjort. Uanset at vi elsker vores børn, Faktisk, jo mere vi elsker vores børn, jo mere bekymrer vi os om de børn. Og det er bekymringen, der trækker os nedad. Politisk ståsted er heller ikke på nogen måde populært. Men stemmer man for langt ud på venstrefløjen, så er man mindre lykkelig. Stemmer man langt ud på højrefløjen, er man mere lykkelig end den almindelige dansker. Og så kan vi ikke afvise, at held og opvækst betyder noget vi har en tendens til at være lige så lykkelige, evaluere vores eget liv, som vores forældre også gjorde. Er glasset halvfyldt eller halvtomt? Det lærer vi fra vores forældre. Til gengæld til allersidst er der ting, som vi har vist at være ligegyldige. Venstrefløjen hader, at velfærdsstaten faktisk ikke gør noget. Men det velfærdsstaten gør, er en ting, som vi vender os til meget hurtigt. Højrefløjen hader, at skat ikke gør noget. Skattetrykket tænker ikke den danske lykke. Klima er ligegyldigt, og rigtig mange velmenende råd, de rykker ikke på lykken. Det sidste ting er, hvad ved vi ikke? Jeg har allerede nævnt Latinamerika. Nogen siger latinamerikansk naboskab. Nogen siger latinamerikansk machokultur. Det eneste vi ved, det er, at der er noget ved Latinamerika, som er særligt. Og når latinamerikanerne flytter til USA, så tager de det særlige med de er også lykkeligere end andre amerikanere i samme situation. Personlighed, det ved I faktisk ikke ret meget om endnu. Og politik, kan man hæve lykkeniveauet med politik, foreløbig ser det ikke ret godt ud. Men det er der, vi lægger vores erfaringer og vores indsats i nærmere år. Hvilken politik er dårlig, hvilken politik er god, kan vi gøre noget for at hæve et helt samfund? Det er nogle af de spørgsmål, som vi stiller i dag, og som vi stiller de nærmeste år. Og det er nogle af de spørgsmål, vi selvfølgelig også håber, at seerne gider at tænke en lille smule over. Tak for i dag.